en must-win-kamp for Chelsea, hvis de skal i top 4. Og så er spørgsmålet for meget, at Roma-kamp sidder i benene hos Liverpool. Ja, det er spørgsmålet. De ender jo formentlig på tredjepladsen, mindre Tottenham overhaler alt det her vis og vis. Der kan ske så mange ting her i det sidste. Det er fuldstændig ligegyldigt, Anders. Vi skal bare bøde nummer 4. Altså. Men vi vinder den der kamp den 26. Vi vinder jo den 26. så det er jo ligegyldigt. Det er jo lige meget. Ja. Kan man trods alt ryge ned som nummer 5 jo, hvis det er. Det kan være, at de giver Chelsea lidt almiser og lader Chelsea vinde, så Chelsea kan... Ja, det er ligegyldigt. Nå, seneste 6 Premier League-kamp mellem de to hold, det er en med udgjort eller med Liverpool-sejr? Det er det. Så... Men Chelsea er stadig favorit. Det er vel på grund af Roma-kamp. Det kunne jeg forestille mig. Jeg var så også lidt træt ud til sidst, Liverpool. Jeg ved det ikke. De har spillet 3 gange mod hinanden, Conte og Klopp. Det er endt 1-1, 1-1 og 2-1. Og kun en af deres 11 seneste opgør havde mere end 3 mål. Liverpool sikrede jo nærmest mere eller mindre deres top 4-placering med 1 point her, og Chelsea har ikke råd til at tabe. Så jeg forestiller mig en ny, forholdsvis målfattig kamp. Jeg spiller under 3. Jeg spiller faktisk et kryds. Ja. Jeg tænker sådan. Altså et rent kryds. Rent kryds. 0-0 1-1, du ved. Jeg har lidt den samme. Kig på hans mand. Så vil du sige, at Chelsea skal op og forsere lidt. Og, altså Liverpool er rigeligt tilfreds med udgjort her. Ja, lige præcis. Så et kryds til 3-3, det synes jeg er sådan. Og så kan man jo sidde og sige, at ja, de kommer fra 2 kæmpe målfester mod Roma. Ja, men indimellem var der så 0-0 mod Stoke. Så kan der også blive 0-0 mod Chelsea. Selvfølgelig kan den det. Chelsea mod Liverpool, en stor kamp i Premier League. Men der er jo ikke så meget på spil, når Liverpool har den der kamp om 3 uger. De gerne lige vil have fuld fokus på, som man siger.